Fight! Hej, velkommen på turmilim.dk. I dag skal vi lave en lille gameplay her. Og ja, bare hygge. Bare chill. Chill for the win. Det nok undskyld, jeg har lidt hosteanfald. Så har jeg også lidt ondt i halsen. Godt være, at det ikke er så højt. Og så skal vi have noget træ til et hus. Vi bygger et hus på bjergens top. Ja, I larmer dog. Meget fik vi 3 stykker. Fedt nok. Dele meget. Fed. Dø, din fucking ko! Dø! Du skal fandme ikke mure mig, mand. Der kom lige lag. Okay. Fuck. Det var da fedt. Whee! Så er vi nede på jorden. Som er så vand. Fail. Nej. Og så kommer vi til en snow biome også. Det gider jeg bare ikke over. Vi skal flække nogle træer. Så har vi 3. Der er jeg jo. Okay. Og så ned i vand igen. Næsten lidt på bundet. Bunden. Det hedder altså bunden. Ja, jeg ved godt. Jeg fejler bare. Ej, gider ikke derop så. Ej, hold nu op. Der må der findes en nemmere vej at komme op. Nej, det gjorde der ikke. Bam. Så kan man i hvert fald lade op. Ej. Stop. Det er dog for fanden da. Kill tree. Oh no, you will not fail me. Man må styre på engelsk. Jeg ved det ikke. Nej, det lægger lige lidt. Også lige lidt meget. Der kommer masser af træer herovre. Ej, jeg hader legs. Sådan. Sovs. Det må da være nok træ lige indtil videre. Bare lige til at bygge huset nok. Vi kan bygge det her op. Hvordan? Her bygger vi det.
Og leg spike. For the win. Her skal vi lave noget mere træ. Sådan. Det er du. Ej. Havde dem. Lorte blomster. Og så er det den her vej. Ej. Pisse os. Sådan der. Så har vi bygget omrids, eller hvad står der, vores hus egentlig skal være. Jo, det er ulige. Jeg er pissefuld. Jo, 11 stykker tilbage. Det tror jeg ikke nok. Jeg bruger lige 4 hurtigt. Arbejdsbord. 4 tilbage. Der når vi ikke langt. Nej, gør vi ikke. Au. Ej, værst er, jeg har ikke engang noget materiale. Så flækker vi lige nogle træer nedad. Men også. Så. Nej, au. Og så bliver jeg ikke slå mig. Nej. Op. Skal jeg lade en nemmere vej op. Det er da helt 100. Sådan. Har vi noget mere træ. Og blomster i gulvet. Au. Så er vi ned. Surprise! Oj, det er lækkert at løbe. Oj. Jeg har fundet en dungeon. Godt så. En sunbase spawner. Okay. Ej, jeg må med lag. Lortespil, mand. Nej, det er ikke lort, undskyld.
heller ikke en kiste der. Det var en. Og Iron Horse Armor. Og sadel. Ej, hvor fedt. Og håber nice. Vi kan godt tage kisten med. Der er en work. Benji brud. Fis. Sådan. Iron. Giv mig. Giv mig. Alt dit iron. Hey. Hvorfor laver jeg ikke også en skovl? En spade. Så ikke man kan bruge mudstone til at lave dem her. Alt det der med. Og kan jeg godt sige, så fjerner vi sand. Musik, navneskilt, spand, rød, sadel og sadel. Det var da meget gode ting, vi fik der. Nej, nu er i hvert fald ikke mere her. Lad os bare komme op. Det er bare crafting-table der. Nå, fæng. Nå, lad os løbe tilbage for at bygge hus og det. Så skal vi også fange os en hest, det er sikkert. Der er bare en køer. Og jeg har fandme et stykke ved. Møv. Mange køer har vi så her. Ja, det må være nok. Kan vi opfostre dem. Så kan vi få små babykøer. Og når de bliver store, kan vi kille dem. Du skal med, mand. Du skal lave babykøer. Hey, dum ko. Du er da bare snot hamrende dum. Kom her. Nå, så er vi dig med. Ligeglad. Ja, det kører de der bare dummere en stykke jord. Og er helt vildt. Ej, hold nu op. Nej, vi fanger dig først. Kom, lille ko. Koven. Kokilleren.dk. Hallo. Ej, det du bare ikke det her.
Kom så, Arne og Brita. Kom så, dumme køer. Kom så. Ja, move. Move your ass. Det er det, de siger. Alle dem, der ikke ved, hvad køer, de siger bare, move your ass. Kom med din dumme ko. Ja, move your ass. Kom ind. Der var du, kom. Ja, ind med dig, du. I have you. Skal du leve herinde for evigt? Og altid? Ja. Ind med alt lort her, vi har. Nej, den larmer også. Og faktisk skal vi bruge. Sådan. Du er fin. Og bygger vi lige det sidste færdigt. Bare vent, vi skal have flere køer. Og bum. Musik. Jeg fatter ikke mindet noget mere. Alse, lalse. Dalse, balse. Jernarv. My god. Du må fandme ikke komme ud. Dumme ting. Kom herover, hjørne. Du kan også bare blive der. Jeg spærrer dig bare inden. King, kom, nu kan du komme ind, sidder han, din dumme ko. Jeg kan løfte rundt i ring som en spasser, mand. Ja, det er slut. Der vandt jeg så lige var. Dumme ko. Sådan. Lad os skaffe en ko til. Kom her, møke. Kom her, fed du i. Kom du i det. Den her vej. Du skal op til din fætre. Eller fætter. Kusine, eller fucking nu er. Jeg er da pisse ligeglad. Så bare ind herover. Vi er næsten op. Så må vi finde vejen ind. Kom her, dumme ko. Så er du fange. Lav dem her. Åbne lige her. Så har vi noget blide. Dum ko. Du er dum. Du er dum ko. Så har vi 2 koer. Nå ja, flot mand. 2 køer. Lige der. Perfekt. Ind med alt. Har en del så. Meget godt. Det er meget godt. Ja, jeg har en arm og alt muligt lort til det fucking heste. De larmer. Vi skal ud og finde fucking fail. Vi skal ud og have noget. Nej, ikke jern. Hedder cobblestone. Copyrighted cobblestone. Det er den nye, der måtte.
Ind med os. Eller med mig. Sådan. Perfekt. Cool. Okay, har vi lige nået til en starterne. En starter. En starter. En starter. Til en af de starter der. Aha. Det giver ingen mening. Kæft. Kæft. Oh. Vent med dig, det er... Hold da kæft. Har vi ikke noget? Nej. Kom nu med et seed. Eller seeds, eller... Glem det. Et frø. Ej, hvor irriterende. Jeg fik et. Ikke brug flere lige nu. Sådan. Ind med noget kobbel. Det er der, vi skal koble. Og 3. Duk. Med vand. Kan du tro, det er en ko? Haha. Nice nok. Og det faldt ned. Så har vi en spand vand. En spand vand. Okay, sådan. Noget kul. Meget kul har vi 13 stykker. Meget godt. Til vores hus og lægge tingene. Og så tror jeg bare, vi runder af. De ting der. Sådan der. Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Fail, sådan der. Kom bare sådan her. Vand.
sådan. Ja. Farvel. Det var det for denne første episode af min Minecraft-tur. Håber I kunne lide det. Husk like og subscribe, og spørgsmål skriv i kommentaren, så skal jeg nok se om jeg kan læse det. Vi ses.